Dagens emne er livet på gaden. I Danmark er der 6.138 hjemløse ifølge SFI's undersøgelse i år 2015. Hvis man talte op i løbet af et år, vil der være mere end 13.000 hjemløse. Som hjemløse regnes personer, som ikke disponerer over egen bolig eller værelse, men som er henvist til midlertidige boalternativer, eller som bor midlertidigt og uden kontrakt hos slægtninge, venner eller bekendte. Som hjemløse regnes også personer uden et opholdssted den kommende nat. Der er 3 former for hjemløse: gadesovere, sofasurfere og funktionelle hjemløse. Og nu vil vi kigge nærmere på gadesovere. Gadesovere er dem, de fleste forbinder med hjemløse, da de lever deres liv på gaden hele døgnet. Den anden form for hjemløse er sofasurfere. Lad os kigge nærmere på det. Sofasurfere er dem, der låner sofaer hos venner og bekendte. Der er flest unge repræsenteret i denne kategori. Lad os tage et kig på den sidste form, som er funktionelle hjemløse. At være funktionel hjemløs vil sige, at man oftest har en bolig, men man i nogle perioder ikke magter at benytte sin bolig og derfor vælger at være hjemløs. De har typisk de samme sociale og psykiske problemer som andre hjemløse. Hør mere om hjemløse og livet på gaden til vores fremlæggelse torsdag den 15. juni kl. 9:30.